smoked us, you penny. Quack, kryds over vej. Godmelding, hør op, så vi har observeret fjendtlige mål inde på den vestlige del af mål Alpha, det vil sige inde i hovedområdet. Alpha, det er motor. Godmelding. 1 er Alpha. 1. Omtalt køretøj er på indfaldsvejen op til raffinaderiet, har lavet et kort hold 50 meter fra T-kryds. Modtaget, god melding. Jeg gerne at du forbereder et ildoverfald til hovedområdet inde på mål Alpha, da vi har set adskillige folk inde på siloerne og ligeledes på køretøjet. I det de åbner, hvis de åbner på os og har indsigt på os, så må holde dem fri. Ja, altså vi forbereder ildoverfald på erkendte stillinger. Vær ops, der er sandsynligvis plantet sprængstoffer på indfaldsvejen op til raffinaderiet. Rigtig god melding. Bravo Charlie, bravo Charlie. Klart D spring fremad, klart D spring fremad. Bravo sikker, Charlie springer. Jeg ser køretøjet bevæge sig igen. 1 er Alfa. 1. Har du tid til en observationsmelding for det, vi har set herfra? Alfa, du er ildenfri, ildenfri. 1 her, Brav. Vi har lige nedkæmpet en mand med motor sigtende jeres, i jeres retning 500 meter fra vores position, 290 grader. Han er lige gået i bevægelse og har været hen ved motoren. Vi tager ham lige snart, han står stille. God melding. Bravo. Jeg vil gerne have, at du skynder dig at få renset målet og få støtte op på Alpha. Lars, du må gerne komme op til mig. Jeg er lige glitchet og trænger til en splint. Okay, det. Det er modtaget. 9-0, min 249, han åbner op på min PT. Og jeg melder lige nedkæmpet. Der er 0 her, Charlie. Berit, slut. Der er til at komme masser af fjender fra syd, sydvest. Ja, de ikke noget om endnu, da de er om bag bakker og kræter og sådan noget. Og de har Charlie, set du må den gerne frigøre Gabba hen til min position. Så bare sige, at han skal løbe hen til rørene og følge dem mod venstre. Hvor fanden er I på vej hen? Her er Charlie, gav på vej.
Alfa heroppe. Og Bravo hernede sammen med en. Og jeg er Charlie her. Charlie, hvad er status? Charlie her, vi har bevægelse ind foran, så vi annullerer mandring med springning og tager en sikring i stedet for. God melding. Og Bravo frem for mig. Det er modtaget. Vent. Bravo her er en. Charlie er en. En her, Charlie. Har indsigt på nogen herinde i kompon? Her, Charlie. Umiddelbart ingen indsigt, men vi går ind i den første lade her og finder et våbendepot, der hedder 2 med mounted TMG'er. Står det i en lade. Indtil du kommer på fjendtlig side. Dernæst så fokuserer vi på bortspringning af fjendtlig materiale. Charlie fortsætter afsøgning og springer, når vi er færdige. Jeg har hørt dårmeldingen, men ingen gik igennem. En her er brav. Vi engagerer folk på silo, på silo. Charlie her. Charlie føring op på en enkelt mand, der kravler op i det der catwalk, hvor rørene er oppe i. God melding. Bravo, jeg vil gerne have, at du får en indsigt ind, så du kan forsikre den sydlige side af den mur. Ej, det må tage Charlie ved os, for jeg er venstre om siloerne, og jeg er sikker den vej. Må tage. Charlie. En. Vær opmærksom på, at vi har ikke smidt noget springstof, for nu er det fundet, så det står stadig bare som det er. Det er modtaget. Lige pt. Er det sekundært, da Alfa er i problemer og er i alene. Charlie er død. Bravo, status for dig. Bravo befinder sig på Charlies venstre hånd og sat farten hastigt op. Jeep, kom, Jeep kommer imod Charlie, Jeep kommer imod Charlie. Ned her. Ja, sikker.
For mig. Op til mur, sørg langs. Bare fastholdt for den sikre ramme sydøst. Jeg har sat så nok med gang ind i det her område her. Er du sindssyg, mand? Charlie, har I med, kan løbe, så det går langsomt. Ja, det er modtaget, Charlie. Bare du hiver fingeren ud og kommer op på min venstre. En her, Charlie. En. Har sat min UD i gang med sit arbejde, og vi har noget samsikring. Det er modtaget. Alfa, har du mulighed for at begynde at trække frem mod det compound og få det renset? Technical nede ved næste checkpoint. Vi har nedkæmpet gunner, men muligvis en mand sad i liv. Fem skift. Jeg har elsæt til dig til forsyninger skift. Du har elsæt, det er modtaget, send koordinat skift. Vi engagerer to kompetenter på vej sydlig ret. Det bliver rettet til en gruppe plus sydlig retning. Overskyder. Fem skift. Du må gerne afsende helikopter fra base til vores elsæt. Her er 5, det er modtaget. Hele vejr sendt afsted. Slut. Nej, 0, 0, 0. Jeg er blevet sendt helo fra basen af. Få
til at trække forsikring af og trække ned. Nose 10 miles, slightly high, cold, additional bandit, right 4 o'clock, 15 miles, slightly high, cold as well. Mike 4, spike 130 close. Beta tactical squawk 0244 in sequence. Sådan er det at være squat-kommet, der er ikke noget sted at go, go, go. Det er modtaget, så går du hjemme.